Hej, mig og Stine, vi har lavet en sang, som vi vil dedikere til Christina og Bubi. Bubi også kaldet Jeppe. Og Bubi Bjørn. Og Bubi Boy. Ja. Så vi har og lavet... Og Bubsen. Og Love... Nej. Og Fru Loverboy Bubsen. Ja, det var det. Så okay. Han har mange navne. Alt for mange. Nå, okay. Videre til sangen. Bubi Boy. Den starter ikke der. Den starter sådan der. Hurtig og sexy og goodie. Den starter altså. Ja, jeg ved det godt. Okay, er du klar? Ja, jeg er ikke klar. Det er ikke et spørgsmål, om du er klar. Nej. Okay. Er du klar? Ja. Okay. Stine, skal jeg tage den alene, eller? Nej. Okay. 1, 2, 3, nu. Hurtig og sexy og goodie og Lexi. Trofast og venlig, som natten er lang. Månen for oven og krigsskanen skoven. Går hun afsted, mens han holder om hende. Bubi Boy hopper op og ned og hider div. Helt fortryllet, når han tager sin tørst. Så der vores Bubi Boy. Tryllende bevægelsen giver Bubi Boy kræfter. Han får alt hans styrke for Chris' mis. Og stolthed han ejer, for Chris giver han sejr. Over det nederlag han gjorde engang. Bubi Boy hopper op og ned og hider div. Helt fortryllet, når han tager sin tøs. Sådan er vores Bubi Boy. Sådan er vores Bubi Boy.